God søndag morgen og velkommen til TV2 News, hvor vi er klar med nyhederne. I flere kommuner er det over 40% af skoleeleverne, som ikke er glade for at gå i skole, og der er stor forskel på trivslen, alt efter hvilken kommune man bor i. Danmark skuffede i aftes mod Belarus i VM-kvalifikationen med uafgjort, og nu skal Danmark have point på tirsdag for at gå direkte til VM. Der er stor forskel på, hvor godt skoleeleverne trives, alt efter hvilken kommune man bor i, viser tal fra Børne- og Undervisningsministeriets trivselsmåling. I flere kommuner er det over 40%, der ikke er glade for skoledagen, mens det i de bedste kommuner gælder hver 5. elev. Mathilde Nyvang Hostrup er med nu, programchef på den nordjyske professionshøjskole UCN, og har beskæftiget sig med netop trivsel og mistrivsel blandt børn og unge i blandt andet grundskolen. Sådan grundlæggende, hvorfor er der børn her, der mistrives? Jamen, først og fremmest, så synes jeg faktisk, det er vigtigt at starte med at sige, at langt de fleste børn, de trives. Også selvom vi kan se i tallene, at der kan være nogle forskelle i trivsel. Og det er også vigtigt lige at tænke på, at mistrivsel er mange ting. Altså fra en lettere mistrivsel til en sværere mistrivsel. Og det er klart, at vi skal være opmærksomme, vi skal være nysgerrige som voksne, når vi får sådan nogle data som de her. Så mistrivsel, jamen altså, der er en gruppe, der mistrives, og dem skal vi være opmærksom på. Og der er faktisk også en bekymrende tendens, altså med dem, der mistrives. Så dem skal vi helt sikkert være opmærksom på. Men kan man sige, hvad der er udslagsgivende i forhold til, hvad kan kommunen og skolen gøre noget ved, og hvad skyldes måske andre faktorer i ens eget liv, at mor og far skal skilles, eller man lige er blevet sat af fodboldholdet? Ja, man kan godt sige noget. Altså, det er et meget broget billede, kan man sige. Der er mange faktorer, der spiller ind på noget, der er så komplekst som trivsel og mistrivsel hos børn og unge, men der er både nogle samfundstendenser, altså et samfund i stor fart, kan man sige, meget præstationsorienteret. Der er rigtig mange børn, der ikke er en del af et fællesskab, og hvis der er noget, der er vigtigt for børn og unge og for mennesker generelt, så er det faktisk at være en del af et betydningsfuldt fællesskab. Så har vi også en presset folkeskole. Der er pres på derude, man kæmper virkelig både på de enkelte skoler og i de enkelte kommuner, og så er der jo også det her med mangel på uddannet personale, som også er en rigtig, rigtig vigtig faktor. Og jeg tænker noget af det, man kan... Ja. Uddyb det her, du siger med, at der er pres på derude. Ja. Hvad betyder det? Ja, jamen, de kæmper derude, pædagogerne, lærerne, skolelederne, børnene. Der er rigtig travlt, der er ressourcepres. Børne- og ungeområdet er et område, der altid er meget opmærksomhed på. Der er mange elever i klasserne. Der er brug for det der nære omsorgsarbejde, relationsarbejde, det der med at være tæt på den enkelte elev, også i forhold til den faglige udvikling og den faglige trivsel. Og så det, jeg sagde omkring fællesskaberne, så ved vi faktisk, at der er flere og flere, som bliver skubbet ud af fællesskaber, og det er virkelig, virkelig vigtigt i forhold til børns trivsel. Så hvad er det, skolerne kan gøre for at ændre forudsætningerne, så børn trives bedre? Ja, det er et godt spørgsmål. Altså, jeg vil sige, at skolen er i udvikling. Der er jo også politiske initiativer. Vi har en trivselskommission, vi har folkeskolens kvalitetsprogram. Noget af det, som skolen i den grad kan gøre, det er, og kommunen i øvrigt, det er at prioritere det her område, hele børne- og ungeområdet. Det er virkelig, virkelig vigtigt. Det er vores børn og unge. Så det her med at arbejde for en bedre skolegang for børn, uanset om de er i stor trivsel eller de er i mistrivsel. Og det handler også om at kigge på, hvordan ser skolen ud i dag. Mange af os, når vi går ind i en folkeskole, så ligner folkeskolen jo faktisk fuldstændig den skole, som den gjorde for 50 år siden. Så det der med en mere praksisorienteret skole, hvor man virkelig er opmærksom på, at den skal afspejle det samfund, vi lever i, og netop den store forskellighed, der er blandt børn og unge. Det er derfra Mathilde Nyvang Hostrup fra UCN, Professionshøjskolen UCN. Og kommunalvalgkampen er altså gået ind i slutspurten med 2 dage til valget. Og for landets partiledere er der også meget på spil. Her er der også udfordringer, som man kan løse